You rappers get ignored, me I'm who they checking for. Hej så alle sammen, og velkommen til en video. I dag så optager vi en link, men vi gider simpelthen ikke X-Fax, fordi... Ja, det her. Oh my god, hvor kom det? Men ja, vi skal optage en på valgopstillinger til Gabo. Så det bliver sjovt. Jeg håber ikke, du er god med. Ja, men okay, så kan jeg da vel folde med. Så Gabo er allerede igen. Yep, det gør jeg. Okay, jeg kan godt gøre mig lidt dårligt her. Jeg ved det. Det er da ikke lidt hash. Nej, jeg hacker ikke lidt. Det kan jeg godt lide, du siger sådan med sådan et agtigt smil. Nå, men vi vlogger ikke, vel? Ja, okay. Jeg blokkerer. Hvad? Jeg blokkerer. Nå, men blogger, ligesom de andre der. Det kommer vi ikke til, det er mest gaming, der kommer til. Men hvis vi når, hvor mange subs skal vi nå, før vi sådan viser vores ansigt? Jeg kommer til det højeste, mindre vi når en gang. Okay, hvis vi når 100 subs, så sætter jeg i hvert fald facecam på, og det er facts. Du er vel over, hvorfor du lige pludselig tager så meget skade. Hvordan gjorde du det? Du kan ikke give hjælp på det. Nej! Okay, du se. Ja, det kan jeg tror jeg. Jeg tror det er bedst. Men selvfølgelig skriv ned i kommentaren, hvad der er, I bedst kan lide. Ja. Og så skriv ned i kommentaren, hvis lyden skal blive lidt bedre. Ja. Lad os lige I må også gerne skrive, hvis jeg skal lave en video alene, så bare for sådan hvor jeg får combo eller highlights eller noget. Men jeg tænker lidt, skal vi ikke klippe, og så sætter vi speed op til? Det kan vi også sige. Så, hej! Okay, det vi så lige så der besluttede, da jeg lige klippede der, det var, at I skal skrive ned i kommentaren, hvad det er, vi skal optage. Og så når vi lige har spillet den her runde, så sætter vi speed op igen. Så ja.
han så meget.
også med, og jeg håber, I godt kunne lide Speed Up. Skriv ned i kommentaren, hvis det er. Og skal vi så sige farvel til på samme tid? 3, 2, 1. Farvel, og husk at smide et like. Nej, husk at smide et like. Og subscribe. Hej. Where are you?